Det er en EM-quiz. Ja. Yes. Eller første delelement er gæt person på billedet. Ja. Har I svaret først på bolden, og så må man svare. Gæt det på forkert, minus point, og den anden får lov til at svare bagefter. Første sekvens starter her. Prøv at se, hvor tæt den er på bolden. Prøv at se, hvor tæt. Her ned. Det er Kalle. Han hedder DKMM. Tydeligt ser jeg Kalle, han kunne se den først. Ej, jeg håber, niveauet bliver... Ja. Nummer to. Danny Bynes. Forkert. Tænd Vælte. Hvad hedder dit fornavn? Ronan. Flot. Jamen, det er for dit hold. Ja. Så får du i minus og plus til Madsen. Så 1-0 til Madsen nu. Ja, tak. Person nummer 3. Nej, så står der 0-0. Hvis jeg får et minus, og han får et plus. Ja, jeg fik minus første gang jo. Jeg svarede ikke forkert første gang. Det var vandt du nu. Der stod 1-0. Okay, skal vi have en matematikkursus også? Du er i banken jo. Ja. 1-0 til mig. Så hvis man har plus, ja, minus, hvad giver det? Det er 0. Ja, 0, ja. Og så hvis man har en 1. Den var hård. Ja, den var hård. Ja. Den fik jeg altså ikke. Renerne blev ikke rigtig ordentligt forklaret, men det er sådan. Det er ham stregspilleren fra Østrig. Wagner. Thomas Wagner. Oh. Wagner. Oh. Han hedder Wagner. Ja. Ja, Thomas. Det er godkendt. Er det? Ja, det er godkendt. Det er okay. Tobias Wagner, hvad? Tobias Wagner. Den er godkendt. Den er vildt, fordi vi du er efter i forhold til... Ej, det synes jeg er flot, du var. For også fordi... Det var kun efternavn, sagde I. Ah, næsten. Dunjak. Er det egentlig en ulempe for mig, at skærmen kommer sådan her? Det vil sige, at Madsen kan først se det, så hvis den kommer herover fra, så Madsen ser det jo tidligst. Det er det ikke. I kan videre 2-1 Madsen. Yes. Krabala. Nej, det er playmakeren for Østrig. Det er ham, der dækker op i midten også. Han er fandme god. Hytner. Hytner. Eller sådan noget. Hutler. Hutler. Hvis du vil svare. Hutler. Hytler. Nej, jeg kan ikke huske det. Jamen, jeg kan ikke huske det. Jeg gider ikke miste den. Lukas Hudicek. Hudicek, ja. Og så går det ikke sammen. Er du tæt på Hytler? Står der i lidt massen for gjort? Ja, det er fint nok. Hudicek. Han er faktisk god. Han spiller rigtig meget. Hold da. Ham kan jeg ikke. Nej, det kan jeg heller ikke. No name. Det er ikke det egentlig, jeg har spillet mod til mine slutrunder. Nej. Hvornår var du sidst med til slutrunden? Brasilien. I? 91. 03. Hvad er det der uger for Brasilien? Nej, det var ungdoms. Svensker, jeg ikke kender. Det går rundt på mig. Jeg spillede en træningskamp mod i den her sæson. Åh! Så tror jeg, det er Edvardsen. Ham med rødhåret fra Hannover. Ja, okay, det er sådan altså, en hjælpekonkurrence. Ja, det var god med nogen. Igen. Kan du den? Det kan jeg sgu også godt. Er det tiden ikke gået nu? Der er time. Tag mig den. Pauli. Fra Færøerne. Målmand. Nej, det er efternavn. Vi skal have efternavn. Pauli Jacobsen. Ja, det er rigtigt. Pauli! Det er min mand. Pauli. Sidste i den her. Det var stumt for mig, så den her. Valencia. Venstrefløj. Island. Nej. Første del slut. 4-0 til Kalle. Okay, jeg havde 1 point lige før. Ja, så du svarer jo ikke. Tager bolden. Intet svar. Nej, nej. Det er jo også det, forkert. Du tager bolden. Der tager jeg ikke bolden. På Pauli gjorde du. Ja, på Pauli. Ja, der er jo to jo. Nej. Sygt. Sygt! Helt sygt! I kan videre. Yes. I skal gætte tidligere og nuværende skjernspillere, der har deltaget ved denne slutrunde. Ja. Og ham der er i front, får lov til at starte. Kasper Søndergaard. Ja, det er mig. Det er mig, der er front. Du vil lov til at starte? Jeg starter, ja, når jeg er front. Nej, det fører med. 400. Ja. Du har 10 sekunder, og så kører den bare frem og tilbage, indtil I er tomme. Og vi starter nu. Kan jeg bare sige noget? Bare name drop. Mathias Gissel. Right. Elver Jørgen Jonsson. Right. Emil Nielsen. Bjørgen Gustafsson. Der er passivt spil. Er det? Hvad siger du med? Nå, så får jeg den. Så er det din tur. Okay. Henrik Mølgaard. Jeg er virkelig dårlig lige nu. Jeg er gået i panik. Og der er passivt spil. Ja, det er jo. Har du haft en god træning i dag?
Rorkæmpen, Nasser. Korrekt. Budic. Korrekt. I glemmer jeres to spillere. Ja. Ja. Okay. Hvad er det dårligt på sådan noget? Tredje og sidste del af quizzen består, at I skal gætte hele Norges EM-trup. Ja. Og det er fuldstændig samme koncept. Ja, det er hun. Nu starter Madsen. En af gangen. Okay, det er hun. Godt. Den er god. Det kan jeg jo lide. Og det samme antal er... Hvorfor starter Madsen? Jeg fører stadigvæk. Du starter før. Ja. Du kan ikke altid starte. Du kan ikke få lov til at starte. Så hvad er fordelen, som jeg fører? Den har du lige haft. Det har du foran. Jamen. Den misbrugte du så. Det er sygt, du ikke engang vil lade mig starte. Jamen, det vil jeg gerne. Altså, det viser, hvor dårlig menneske du er. Jamen, det er jeg. Ja. Det skal vi jo heller ikke diskutere. 21 spillere. Mads får lov til at give ud. Jeg tror, vi kan alle sammen. Det tror jeg ikke. Nej, det kan jeg ikke. Alexander Blons. Frank. Bjørnsen. Jeg tager Bartholdt. Så tager jeg Rød. Så tager jeg Sander Sargussen. Så tager jeg... Hvad hedder han? Reinken. Lige på slaget. Ja, ja. Ja, så tager jeg Erik Toft. Så tager jeg Sullivan. Ja, så tager jeg Peter Overby. Så tager jeg Jørgen Johannesen. Så tager jeg Magnus Kulderud. Så tager jeg, Bergendal. Nej, det er ikke Bergendal. Hvad hedder han? Han er ikke helt. Tiden er god. Ja. Jeg tager Simon Lyse. Korrekt. Så tager jeg Bergerud. Den er ikke sagt. Nej. Korrekt. Så tager jeg Sævås. Så tager jeg... Stid. Ja. Så tager jeg Akker. Hvem er det? Mette Forsvar. Ham kender jeg ikke. Akker. Ægge. Ja, korrekt. Det er rigtigt. Så tager jeg Erik Toft. Den er sagt. Ja. Så tager jeg Sander. Ja, det er stort. Sander Øver Jørte. Korrekt. Okay. Sygt nok. Kendt Robin Tønnesen. Korrekt. Gulliksen. Nej, det hedder han ikke. Han hedder Gulliksen. Ah, det er rigtigt. Den får jeg. Den får jeg. Gulliksen. Tager du den? Ja, Gulliksen. Jeg gad ikke nævne ham, fordi han er for Holstebro. Gulliksen. Madsen, det er dig. Der er tre tilbage. Ja. Jeg kan ikke huske hans navn. Det er sygt ikke. Det kan jeg stregspille ham, synes jeg. Jeg kan ikke godt bagspille, jeg kan bare ikke huske hans navn. Vi har bonus-telefon. Ja, tak. Jeg kan nu. Må jeg godt? Tobias Grøndahl. Korrekt. Godt. Stregspiller. Det går dårligt, vi ikke kan stregspiller. Ja, det er pinligt. Det er pinligt. Nå, selvfølgelig. Henrik Jacobsen. Korrekt. Ja. Den sidste skifter til Nærs Liga spiller i den bedste klub i Norge, PT. Hvad den kan I? Han spiller i Norge nu? Ja. I Koldstad, eller hvad? Ja. Og det er ikke Sander Sargussen. Nej, jeg har sagt det. Det ved jeg simpelthen ikke. Vinder jeg den der indtil Krill? Gabriel Sætterblom. Tillykke til mig. Tillykke til mig selv. Ja.